Hej og velkommen til Elmquick. 9:46 klokken og ja, vi er nået til den 25. oktober. Formiddagskaffen, den er lige hældt ned i halsen, og det var dejligt. Nu vil jeg hoppe ind i den her dejlige glastraktor, og så skal jeg lige ud og have flyttet min trailer ud. Den der holder herovre. Så jeg tænker lige, vi får kørt over til den gang, og den skal vi lige op med. Den skal jeg ikke bruge lige nu, nemlig. Men vi skal jo nogle masse andre ting her. Og vi skal lige have bakket til her engang. Så skal vi lige om og kigge, så vi kan se, hvad vi rammer her. Sådan der. Vi skal lige have den der på engang. Sådan der. Og lidt ledninger. Så tænker jeg, at vi prøver at hoppe ind den her igen. Sådan der. Så kan vi lige trille om med den og sætte den på plads engang. Vi tager den der vej til. Nå, vi skal... vi har også lige en palle. Hvad hedder det? Over ved drivhuset, vi skal over have flyttet. Men nu kører vi lige om med den her første i hvert fald. Sådan der. Nu skal vi lige passe på om der, Karlsmark der. At vi lige får... Brønne ham ned. Han tager den ind over græsset. Det er fint nok. Det skal også være plads til. Ingen problemer der. Nå. Men ja. Der er jo sket det, at jeg har snakket med forhandleren om det der arbejde dernede. Og nu kører vi lige igennem her. Nu skal lige have koblet trailerne engang. Og hvad hedder det? Jeg skal sådan set selv, ja, både grave jorden og hvad hedder det, både køre den væk også. Men den skal heldigvis ikke så langt væk jorden, kan man sige. Fordi det skal egentlig bare, hvad hedder det, transporteres ned til tog. Og jeg tænker, ja, vi skal lige overfjerne den palle derovre, det bliver vi lige nødt til. For vi skal også lige have noget andet først, nemlig. Men jeg skal selv transportere det jord ned til tog, og så bliver det fragtet videre derfra. Og det er jo fint nok, det er ikke så langt derfra, nemlig, så det er godt nok. Nu gør vi lige det, at jeg kører lige en gang. Og jeg tænker, at hvis nu jeg bare lige sådan der, så kan vi lige bakke her ind en gang. Wow, nu skal vi lige på, vi ikke kommer for. Se på det der drivhus der. Sådan der. Så kan den her holde lige her omkring. Sådan der. Vi stopper den en gang. Men jorden skal transporteres over til det der tog, og så skal jeg selv gøre det. Og han havde ikke nogen lastbil dernede, forhandler. Men så må jeg jo selv gøre det. Jeg har jo heldigvis en dejlig ny trailer. Nå, jeg skal lige have hentet, hvad hedder det, den her palle først. Og den skal vi lige have kørt ned til forladet, til alt andet også. Og nu må vi lige se, om jeg kan ramme de her med de gafler her. Det er ikke verdens bedste til. Nu prøver vi lige se, om ikke det går. Nu prøver vi lige et stille rulle her. Sådan der. Så får vi lige kørt ned med den her gang. Sådan der. Men inden vi skal ned og have gravet lidt dernede, så skal jeg lige ned til forhandleren, fordi der er lige noget, jeg har bestilt, som jeg har købt. Og nu er jeg simpelthen nødt til, nu kom den simpelthen på tilbud dernede. Oh, ja, den der rost der, den er ikke så god. Vi må hellere lige hoppe ud hænger. Sådan der. Og, men jeg har købt en... hvad hedder det? En... en dyretransporter. Fordi det synes jeg havde brug for. Fordi jeg vil altså godt have nogle flere dyr. Og det skal vi også ned og hente i dag. Men det bliver ikke lige... Det er først senere på dagen, at vi skal det. Men nu skal vi lige se, om jeg kan få den her sat af i gang. Forhåbentlig jeg kan. Ellers så vil jeg blive ked af det. Nej, må det ikke, det går. Sådan der. Og vi har også et godt lager hernede nu. Lidt af det forskellige. Vi har masser af jordbær i hvert fald. Og det kan være, at vi skal se at få solgt nogle af dem.
Men vi må heller lige få lukket hen til. Så kører vi lige den her over igen. Og så skal vi ned hen vores hyretransport. For planen er, at jeg faktisk har tænkt mig at køre ned og få købt nogle flere får, nemlig. Fordi der går altså lige noget tid før, at de bliver... Altså, de gør sig klar til, at de kan få nogle små lam. Og derfor tænker jeg, at vi nok skal købe nogle flere. Sådan der. Vi får lige sænket i græsset ud her. Det gør vi der, og så hopper vi ud der. Ja, men der er ikke andet at gøre, end at trille dig ned til. Og ja, det var den, jeg havde. Det var ikke den, jeg havde, men den, jeg lejede af ham på et tidspunkt. Hvor jeg skulle ned og købe nogle form. Den har han altså sat, den havde han sat på til salg nu, og jeg skulle give 70.000 for den. Så det har jeg gjort. Og det var dejligt. Sådan der. Vi får trillet dernedad, og jeg synes, det er mega fedt, at nogle gange så sætter han sine ting på tilbud, sådan, så de bliver lidt billigere. Og det kan man jo ikke rigtig andet end sige, at det kan man være glad for. Så håber man, at man lige render i det rigtige i tingene. Men han har også nogle store ting til salg, som jeg ikke rigtig kan bruge til noget. Og, altså, man skal lige se, hvad ham det er, han skal. Han kører bare. Man skal den passe på de her bilister her, for de kører altså... Ja, nærmest med hovedet under armen, jo. Nu må vi hellere trække over i den anden vejbane her. Fordi nu skal vi til venstre. Den skulle gerne stå klar hernede et eller andet sted. Åh, den står lige derovre, jo. Så... Man sagde, at vi bare kunne hente den, og så... Var der ingen problemer med det. Jeg har nemlig betalt, så det er jo dejligt nok. Sådan der. Så får vi lige... Bare lidt tilbage, så vi lige skal ud og have koblet på en gang. Det må være deromkring. Sådan der. Der, og så skal vi lige have de her lignende på os. Sådan der. Så er der nemlig lys på det hele. Det er mega smart det her. Men lad os trillere med den. Og vi kan ikke komme ned til dyrehandleren før lidt senere. Men det er der ikke noget at gøre ved. Det kan jeg ikke... Det er jo nødt til at rette mig efter. Så... Nå, vi skal lige se, der kommer ikke nogen, så triller vi. Så nu fik vi skaffet os en dyretransporter, og det er jo mega godt, fordi på et tidspunkt, så skal jeg altså også gris, og jeg skal altså også have nogle køer. Og til det formål, så er jeg nødt til at få det transporteret, jo. Så nu har jeg en vogn til at kunne hente nogle dyr, og selvfølgelig også køre nogle dyr til slagteriet, når vi engang når dertil. Men der var nok lang tid endnu. Men se, nu kørte jeg jo alt for langt, jo. Nå, vi trækker ind her. Fordi jeg tænker, at vi bare lige får sat den der dybe... Ja, vi må heller lige vente på de her. Jeg skal ikke ind foran den her nemlig. Vi må heller lige sætte trænerne af herom. Vi kan bare sætte den af herom, hvor vi har vores almindelige træner. Og den skal vi faktisk bruge nu. For nu skal jeg ned og have lavet lidt af det arbejde dernede med at få gravet den her jordbold væk, og der er virkelig meget jord, jeg kan fortælle jer. Hold nu fat. Jeg er spændt på, hvor lang tid det kommer til at tage mig. Det er helt sikkert. Men det går nok. Jeg tænker, at hvor skal vi... Kan jeg bakke ned i hjørnet den her måned? Jeg ved ikke, om jeg kan komme rundt dernede til. Nu prøver vi at kigge. Nu får den lige noget gas rundt her. Det er jo en fed traktor, den her. Sådan der. Kan vi se noget den vej her, når vi bakker her? Ja, lidt kan vi godt se, tror jeg. Så kunne vi jo ikke stille den hernede i hjørnet. Ikke fordi der er voldsomt meget plads her. Kan man sige. Nu skal vi nok se at få drejet den her lidt indad, så går det jo helt galt. Ej, nu bliver jeg altså nødt til lige at vende mig på den anden side, for jeg kan ikke... Jeg skal bare lige være sikker på, at jeg ikke rammer det her hegn herude. Det gør vi ikke. Så får vi lige den her ind i gang. Så kan den nemlig lige stå hernede til at starte med. Sådan der. Så skal vi lige
ud her, jeg koblet ind. Dog perfekt her nu. Mega godt. Af med dem der, og lige for den der koblet jeg også. Så er det tid til at få vores store træner på, og så skal vi dele med ned og se, om jeg kan finde ud af at styre den der, lille gravmaskine. Lille og lille, det er måske så meget sagt. Jeg synes ikke, det var helt lille. Men nu må vi se, om jeg kan få gravet det jord op dernede, jo. Det kunne være mega godt, hvis jeg kunne det. Sådan der. Og nu skal jeg lige have den her på i gang. Der. Jeg har nogle ledninger på. Ja, det kan vi ikke have. Fordi de ledninger ikke kom på, det var da mærkeligt. Sådan der. Det var bedre. Men der er ikke andet for end at få trillet ned til jobben. Kan man sige. Men det... Ja. Det tager jo nok noget tid lige at få gravet alt det halløjse op dernede. Og ja, hvad der ellers at sige om tingene? Der er ikke rigtig så meget at sige om tingene. Det går over stille og roligt her jo. Der er jo ikke voldsomt meget at lave. Nu tænker jeg, at jeg tror, jeg køber her. Jeg kan købe den her vej hernede nemlig. Drivhusene, de kører også fint. Og jeg ved ikke godt, hvad jeg lige skal have set på, om de skal have noget... Noget mere gødning og lidt frø og lidt vand og sådan, hvad de nu ellers skal bruge. Men nu er det altså lige det. Ej, vi skal også have åbnet den mark der, altså. Nå, vi skal til venstre her, og jeg tror godt, jeg kan komme den her vej her. Det vil jeg håbe, jeg kan. Så skal jeg hele vejen tilbage igen. Men lad os se på det, når vi kommer lidt derned, ikke? Om ikke, at det er nogenlunde den rigtige vej. Vi må hellere blive over vores egen vejbane her. Og bare ikke bumle, lige pludselig går ned. Jeg håber altså, at de der lys til, de blinker noget tid, inden at bumlene går ned, kan man sige. Ja, så er nogle gigantiske marker, der ligger hernede. Hold da fast, mand. Jeg håber altså, at man kan komme igennem dernede af, eller et eller andet. Eller så er jeg jo lidt på herrens mark, så skal jeg ikke køre hele vejen tilbage. Det er jo også virkelig smart. Nå, vi må hellere lige stoppe her for at se, om der kommer nu. Ui, han skal til højre ham der. Det kan vi godt køre. Det var da mega heldigt, han skulle det. Der er også noget af et firma derinde. Kunne vi ikke, hvad de laver det? Det ved jeg faktisk ikke. Nå, ja, ja. Men det ser ud som om, der er nogen på arbejde derinde, eller jeg ved det. Jeg aner ikke, hvad det er for noget. Nå, vi skal derudad, og der er ikke andet for at bare komme i gang. Men vi ses, når jeg er ved at være dernede. Så er vi ved at være hernede, ikke? Eller det er vi faktisk, men jeg tænker, hvor skal jeg egentlig holde hende? Jeg tænker, hvis nu jeg kører herover, så kan vi jo fuldstændig ligegyldigt, hvordan jeg bar mad med det her. Bare at jeg fik gravet alt den her store og kæmpe jordbold væk. Så det må vi jo få gjort, så, men hvis nu jeg holder her, så kan vi lige stoppe den her gang. Sådan der. Nøj, den er også stor. Og vi kan lige prøve at løbe op igen. Prøv at se, det er jo helt vanvittigt så højt den her, den er jo. Nej. Kan jeg ikke lige... jeg kan godt komme ned her, uden at jeg falder ned. Eller rusher ned, kan man sige. Nå, men nøglen har jeg jo til den, fordi den har jeg fået af forhandleren. Så det er jo fint nok. Så lad os se, om vi kan finde ud af... Nej, en mudderpøl dernede. Om jeg kan finde ud af at håndtere den her store maskine her. Der er godt nok noget af en arm på den her, det er helt sikkert. Men lad os så prøve at hoppe op inden i gang. Så skal vi lige have stukket nøglen i. Sådan der, og så prøver vi at dreje den i gang. Og ja, det lyder altså meget godt den her. Og man er meget godt udsyn i sådan her, kan jeg godt se. Noget af en arm, den er ude. Hold fast, mand. Det er bare at hive i håndtagene, du. Så kører den garanteret. På fulde gardiner. Ej, det håber jeg ikke. Det håber jeg ikke. Jeg tror ikke, den kører stærkt, den her. Nå, skal vi prøve at se, hvad der sker her engang.
wow, det her, det er den ene. Det er højre joystick, det her. Og hvad har den anden her? Oh, det er... Så kan vi både lukke og... her, der drejer vi, og det er mega godt, det her. Hold da fast. Nå. Jamen, Ja. Det hele, det kører her, det er mega godt, det her. Skoven er ude, og det er ja. Det larmer lidt, men lige... Nå, vi skal i gang med det her, jo. Så må vi jo se, om... skal vi se, hvordan... kan vi nå ud over det, eller hvad langt kan vi nå ud over? Åh, det bliver jo delt med noget langt, den her, jo. Hold fedt. Åh, det kører da rimelig godt, det her, synes jeg. Nu kan vi køre lidt længere herindover, sådan der, så kan vi jo måske starte her. Jeg tænker jo, jeg håber vi kan grave ned i det her, ellers så bliver jeg så ked af det. Jo, og en her. Sådan der. Nu er der lige kørt lidt forsigtigt de her til, indtil jeg lige får lidt træning i det her. Og i 6.000 liter kan der være den her skov, der står rigtig smidt. Hold da op. Det er da mega fedt det her. Den synker noget, den trailer der. Hold da fast, mand. Jeg må få noget med her. Sådan der. Lykkes der igen. Det var da halvt dumt. Det kan jeg godt se. Det her, det kommer lige til at... Og kan den der godt klare alt det der? Det vil jeg dele. Okay. Så bliver jeg altså ked af det. Jeg synes, den sagt noget, den der trailer der. Hold nu fast, mand. Der er det vores kræfter i sådan en arm her. Den, nu kan jeg ikke være mere. Hold nu fast, mand. Ja. Vi kan jo... Den der opløb sådan der. Vi kan lige den stå der, tænker jeg. Nå, vi slukker lige for den her, mens vi skal ud og race. Nå, det bliver da meget godt, at det der lige kommer væk der. Hold fast, der er del med til nogle ture her i at få ordnet alt det her. Meget, nu er der masser af luft i år, det vil jeg håbe. Jeg synes godt nok, den sank noget ned. Nu er det, jeg må håbe, den kan trække. Nej, må den ikke. Det håber jeg i hvert fald. Nå, vi skal derud af. Den har jo kunnet trække det før, så kan den vel også igen. Nå, det er faktisk lige det op, vi skal... Ja. Og lige mærke, at jeg skal være god til at bremse her, fordi den... Så var der noget med, at der skulle være en... Hvad er det, jeg kan det? Man skulle kunne komme lige der, tror jeg, det er. Jeg tror faktisk, det her. Er der ikke en... Nej, det er rigtigt. Nå, så skal man tage den derovre, man kan godt lige køre igennem græsset her. Der kommer jo forhåbentlig ikke nogen, der siger noget til det her. Det vil jeg altså ikke håbe, det godt. Går der i vej ned derovre igennem, det gør der måske, så skal jeg tage den. Ja, den skal jeg nok tage i stedet for. Ja, der går en vej derned igennem. Og så var der jo en lige ved den anden, så den tror jeg bare, nu bliver vi hævet på vejen. Åh, oh, nej. Nå, vi skal ind og have smidt det her engang, så vi kan komme ned og få gravet videre her. Nu er der lige så for at få bremset her. Jeg skal jo egentlig bare, det er jo dejligt nemt det her, lige... Okay, jeg kan godt mærke, at der er læs på her. Den får virkelig lov at arbejde, den her stakkels klæstraktor her. Ja, den funker. Oh. Nå, vi skal ind og læse det her af her, og nu skal vi hen. Sådan der. Og så håber vi, at den lige får læst alt det her af. Det tror jeg, den gør. Det ser sådan ud i hvert fald. Men det kan jeg godt se, der bliver del med til... Det er en hel del ture. Der kunne godt nok også være meget i den der skov der, synes jeg. Nå, ja ja. Men det er jo egentlig fint. Der skal jeg jo ikke grave alt for mange med gange med. Kan vi komme ud nu her, eller hvad? Ja, sådan der, tror jeg, den er helt nede. Så er det jo bare om at komme ud. Og jeg kan se i sidespejlet, der kommer ikke nogen, så vi blinker ud. Fordi vi skal... Hvor var det henne? Nu kan jeg ikke huske det. Det herovre. Sådan, ja.
nu er lidt vinkler. Så må vi hellere lige tage den rigtige vej dernede, ja, så bliver der nok bare ballade. Og det går altså ikke. Skal vi altid ikke lave mig? Kom op. Det er vel til, at vi skal dreje. Er det ikke? Jo. Men vejen, den stopper jo bare dernede. Nej, det var ikke her. Nå. Det var først næste gang. Nå. Men vi kan vel komme ud hernede og så rundt. Håber jeg da i hvert fald. Det prøver vi lige en gang. Der får vi da også set lidt af alt det gode i dag, kan man sige. Vi skal til højre her, der kommer ikke nogen. Sådan der. Men det er egentlig godt, at vi ikke skal køre længere, kan man sige. Det er faktisk meget rart. Det er faktisk mega, mega rart. Jeg kan jo bare køre ind hernede, faktisk. Vi skal til højre, der kommer ikke nogen ned. Så er vi der ved nede her. Sådan der. Nøj, prøv at se en bunke, jeg skal grave væk, mand. Det er jo helt voldsomt, det der. Men nu hvis vi bare kører herover igen, må det kan lade sig gøre så. Sådan der. Kan vi lige se, hvor langt vi skal tilbage her. Jeg kan jo intet se her. Må det ikke det er ved at være der omkring, tror jeg. Sådan der. Men der var altså ikke grund til at slukke den her, fordi vi har altså hurtigt fyldt den her, tror jeg. Det tror jeg helt. Det der, det var perfekt bakke til. Hold nu fast, mand. Op på den her ene. Sådan der. Jeg må lige starte den en gang. Vi havde heller ikke ude at bakke så langt tilbage igen. Vi skal ikke helt siden af her. Det kunne jeg godt vende mig til, tror jeg. Det tror jeg, vi er godt kunne. Men der skal i og væk køres nogle gange her, det er helt sikkert. Og det håber vi, at det går selvfølgelig. Sådan der. Sådan en arm der, den kan altså bare trække hele maskinen, hvis den først lige sidder fast i jorden over. Nå, sådan fuldt igen, hvor jeg lige skulle bakke den her lidt. Lige køre lidt længere her, sådan der. Og hvad man skulle køre lidt opad, hvis de så kunne få det der oppe i toppen der. Ja, nu finder jeg jo læse det der, det var smart. Sådan der, så kan den stå lige der. Vi hopper selvfølgelig ud en gang til, og så får vi lige drønnet ned med det her også. Det bliver vi nødt til. Og jeg altså lige se, om ikke jeg kan finde en ordentlig vej at køre her, i stedet for at jeg skal køre de omveje der. Det duer altså ikke. Til venstre her i hvert fald. Sådan der, der kommer ikke nogen, så kører vi. Og så til højre med det samme. Efter hvad jeg lige kunne regne ud før. Ja, det tror jeg også. Nu tror jeg altså, det passer. Det må håbe det her. Nøj, der skal del måske noget jord sted her. Og der kommer forhåbentlig ikke nogen kørende, nu skal jeg ikke køre ind i hans mark der. Altså, det er det der også for noget. Altså, nu er han ikke af høst eller hvad, jeg ved ikke, hvad der sker her. De er bagud med deres markarbejde hernede eller noget. Jeg ved det ikke. Nå, det er også lige meget. Det skal jeg ikke koncentrere mig om. Jeg skal dele med at have lavet noget af alt det her. Og det er jo vigtigt. Men nu har vi i hvert fald været nede og fået hentet to næs, så det er da mega skønt det her. Og så skal vi jo bare ind med det her igen. Jeg må altså hellere blinke, når jeg skal ud her, for det bliver nødt til. Hvis nu vi tager den rundt om, og, ja, og mærker den lige skal op i bakken der. Så tænker jeg lidt, at vi kan køre ind hernede fra, måske i stedet for. Øj, der kom toget godt nok på fuld gardiner derude. Så kører vi bare ind den her vej fra den der. Så prøver vi lige at få læsset af. Forhåbentlig. Sådan der. Ja, det er jo godt nok det her, men jeg tror lige, at han lige en lille bid brød med her.
i min lomme, og jeg vil egentlig lige prøve at se, om ikke jeg kan, når jeg kommer ned til gravmaskinen igen, så skal jeg lige, så skal jeg lige have en lille pause. Jeg kan lige have en kaffe, og så lige min, min rundt om rugbrød her. Det er vigtigt, nemlig. Jeg får noget at spise. Så er det nede. Så er det bare om at køre videre igen her. Og så kan vi bedre, det er bedre, at vi kører op her om faktisk. Så kan vi bare køre lige over nemlig. Du kan bare lige huske, hey, der er dyr derude på marken. Der er mange af de dyr derude omkring. Nå, ikke første gang her. Først næste gang. Forhåbentlig. Nå, der er en der. Det er jo super godt, det her. Og så er det bare ned at få læse noget mere i den her. Men jeg skal lige have en lille bitte kaffe og spisepause. Kan man sige, når jeg nu lige kommer ned, så kommer ikke nogen. Nu kører vi ind heroverfra. Jeg kan slet ikke holde den anden vej der. Jeg ved ikke, hvad vi kan. Jeg ved ikke, hvad der er bedst at holde den her frem og tilbage. Det må, kan vi jo bare finde ud af. Men det her, det tegner godt, tror jeg. Nå, vi tager den lige ind her, og sådan der, så kan vi lige prøve at få bakken tilbage her. Man skal lige se, hvor langt vi er fra den her. Det er altså lidt vigtigt her. Sådan der. Det var måske lidt for langt det der, vi prøver lige deromkring. Sådan der. Jeg stopper den her, og så får jeg lige en kaffepause og lidt lige rundt om robot, mens at ja, jeg lige tager lidt pause. Det skal jeg også have. Og ja, så er jeg tilbage lige om et øjeblik. Så er vi klar igen, og vi skal ind en anden vej her jo. Jeg skulle lige ind med min kaffekan i gang. Så, men lad os få lavet lidt mere af det her. Det kan vi lige så godt. Sådan der. Få den lige startet engang. Og så er det bare om at få gravet lidt mere her. Ja, vi skal lige tage lidt af det her også. Sådan der. Man skal altså lige... Den er noget livlig, den der skov derude. Sådan der. Det er jo fint nok. Jeg synes, det spiller meget godt, det her. Nå, men vi skal jo også i gang. Vi kan ikke bare tro, det er fornøjelse og alt sammen. Men jeg tænker faktisk på, at det her, det bliver... for delen, der kunne ikke være med helt op. Så sætter vi egentlig bare den her ned. Sådan der. Ingen gang, tænker jeg. Og så stopper vi her, fordi at så må jeg se, om jeg kan gå ned og få grave noget mere senere måske. Det ved jeg ikke helt endnu, men den kan godt stå der. Men jeg skal nemlig ned, det er tid til, jeg skal ned til dyrehandleren, og jeg skal ned og have hentet noget flere form. Og det bliver jeg ligesom nødt til. Det skal jo gøres jo. Nu har jeg aftalt det med ham, så har jeg også nødt til at overholde det. Nå, nu skal jeg se en gang. Nu er det jo egentlig lige meget, vi skal. Ja, nu tager vi en helt anden vej her. Nå, vi kører op her. Så kan vi komme ud den vej derop. Det ved jeg i hvert fald, man kan. Så. Nå, men det der, det løber jo ingen steder, det her arbejde hernede jo. Men det er jo super fedt lige at komme ud og få prøvet noget andet og sådan nogle ting jo. Okay, det er godt nok op ad bakke her. Nå, den kæmper for at trække dig. Det er altså også tungt, det der i røret at køre med. Det er simpelthen tungt. Jeg kører altså også med næsten 30 tons. Vi skal til højre. Jeg håber ikke, der kommer nogen for helst, ikke så meget for at slippe gassen her. Sådan der. Ja. Sådan der, den må arbejde lidt for det, den her. Ja, man kan jo godt få nogle traktorer, der er større. Det kan man sagtens. Og med tiden kan det jo være, at vi får det, måske. Nu må jeg se jo. Vi skal have tjent nogle masse penge for at få det til at hænge sammen med jo. Men nu skal vi først og fremmest ind og have læst det her af. Og det gør vi lige hen. Nu tager vi den ind derfra denne gang, for vi skal lige fremover bagefter.
Så, vi tager den lige stille og roligt igennem. Sådan der. Så kan vi lige nå resten med træner. Der er vi der. Sådan der. Så får vi lige tømt den her en fra. Men det bliver fint nok. Og kom ned og få nogle... og man kan jo nærmest lige se, hvor det hele det letter her nu, når den tømmer sig deromme. Åh, oh, mega godt. Nå, ja ja, der kan man bare se. Ja, jeg må nok hellere vente med at køre til den anden nede, fordi der er ikke så langt deroppe til toppen deroppe. Så kan vi godt køre, tror jeg. Vi skal lige se, om der kommer nogen der, det gør der ikke. Så kan vi godt køre. Sådan der. Hjem og få sat traileren af, og have den der dyretrailer på. Sådan der, vi skal op længe. Men det er jo den her vej, det plejer at tage. Så. Hvor her. Sådan der. Men der er ikke andet for, at jeg måske må køre ned og få gravet lidt senere jo. Det kan jeg godt se jo. Fordi der er delen med til mange ture der, før den der store jordbold der, den kommer væk. Jeg forstår ikke, hvorfor der står en masse vejarbejde til, hvis ikke der er nogen, der laver noget. Så må de jo flytte det jo. Altså, det står bare i vejen jo. De der træer der, dem kunne de altså også godt til at klippe lidt ned. Selvom vi er ved at smide alle bladene. Nå, vi kører hjem af, og så ses vi derhjemme. Så fik jeg byttet trailer og det hele, så det var dejligt. Nu skal vi lige passe på den der søde dame, der går der. Der er den der. Det er også sjovt, at de går den her vej. Men altså, det må de gerne. Det gør ikke mig noget. Ja, man skal bare lige være opmærksom på, om de kommer gående eller ej. Men, så. Det var ikke det, vi skulle opad. Det var her, vi skulle opad. Sådan der. Vi skal til vores... dyrehandler, og der kommer ikke nogen, så er vi simpelthen daffel. og jeg har købt nogle flere får. Det bliver vi nødt til at regne med, at vi kan have 10 mere i den her. Så det bliver dejligt nok, så vi kommer op på nogle flere, og ja, nu må vi lige se, hvor meget han skal have for dem dernede. Om jeg skal købe dobbeltpersonen, eller hvad jeg skal, eller et eller andet. Det kunne godt være, at han var til at, hvad skal man sige, sådan brudt lidt om tingene med. Det ville jo faktisk være dejligt, hvis det kunne lade sig gøre. Men nu må vi se ad, når vi kommer ned. Men ellers er det jo dejligt her. Vi blinker lige ud af, fordi nu er der kun lidt spor at køre på. Sådan der. Ja. Vinteren nærmer sig. Vi har snart 1. november. Og ja, så må vi jo se, om der falder sne herover eller hvordan og hvorledes. Vi skal dreje her, fordi nu er vi nede hos dyrehandleren. Og jeg skal egentlig bare have bakket til der, lige frem der. Så spiller det forhåbentlig. Og det gør vi sådan der. Så kan jeg lige kigge den her vej her. Om jeg kommer derhen, hvor jeg skal. Det gør jeg altså ikke. Vi prøver lige en gang til. Nå, fordi jeg kan bedre kigge den her vej. Det går bedre, når jeg kigger den her vej, og så kører samtidig. Ja. Nå, jeg får bakket til her, og det må være lige ved at være der. Næsten, tænker jeg. Sådan der. Og så får vi lige lukket op det om. Den sænker lige først. Det er mega smart. Så skulle de der gerne komme ud. Sådan der. Mega godt. Jeg lader den lige stå og knurre lidt, og så går jeg ind til forhandleren. Dyrehandleren. Ikke forhandleren, men dyrehandleren. Og så får jeg lige aftalt med, hvordan der var det, fordi de forstyrrer alt det her. Det synes jeg. Og så vender jeg tilbage. Det er med dig. Så fik vi ordnet de fornødne. Og vi fik læsset. Vi købte 10 mere. 10 får mere af samme art.
samme slags, som vi har derhjemme. Og dem vil jeg sådan set trille hjem med nu. Og jeg tror egentlig, vi skal... Jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal købe nogle flere, eller om vi skal prøve at lade det gå med de her 20 først her. Fordi jeg skal jo altså også have noget foder klar til dem vinteren over, jo, kan man sige. Så er vi taget hjem med alle formene her, og det bliver mega godt lige at få dem ledt af og ind til de andre der. Men dette er ved at være slut for denne gang. Og håber, I har nyt afsnittet, fordi det kan ikke lade os om. Elmkvig vender selvfølgelig tilbage. Hey, have det rigtig godt. Hej hej.